Jeg er bang! Jeg er bang, jeg er bang! Den kommer og kaster grise efter. Tror du, jeg er bang, eller hvad? Han løber sikkert bare fra dem, mand. Tror du, jeg er bang, eller hvad? Jeg er ikke en svans, der løber, men jeg har det, jeg skal bruge. Jeg har haft mafia, hvis det skal være. Nej. Fucking russer, mand. Har du mafia? Jeg har mafia i Tyrkiet med de klunke. Kig venstre. Nej. Hvad Ja, jeg har spiller den bare pæk. Kan du lide den? Hallo, hvis du bare spiller kæft for over i Tyrkiet, sådan ikke? Jeg mener, du bliver skudt. Hvad er det sgu da alt? Ja, de der steder, de farlige steder, hvis du bare siger sådan noget shit, så bliver du skudt lige i hovedet. Hvem er det? Er det en bøsse? Nej. Hallo, Yilmaz. Hvem du? Ja. Nej, mærkelig fyr. Føler du på? Ja. Hvem du? Hvordan kan det så være, at du ikke er død endnu? Hvad? Fordi jeg ikke spiller dumt derovre. Ej, du er sikkert bare sådan en røvslikker alle sammen. Undskyld. Jeg giver dig diller i nat. Nej. Ej, sær fyr. Blandt stille lige lidt kommer. Hvad fuck skal du sige? Så ringer han efter sin mafia, gutter. Ej, men du er sød nok. Hvad, søm? Bamse, eller hvad? Nej, du er. Jeg tror, det er en bamse, de er på hårde af dem. Det er ikke mig, der har alt det hår bag på ryggen, det er dig. Jeg har sgu... Forstår mig, eller de fucking ishockey-spiller, mand? Ude af skål. Skål, han skal styre mig. Jeg mister forbindelsen. De far grønter i natten. Din morfar grønter i natten. Din far grønter hele natten.